de løber af staten i begyndelsen af marts måned. Der har vi tre koncerter, som er en blanding af program fra elever fra København og Ishøj og Helsingør. Vi skal også ud og rejse for året, så vi får nok at tage os til, og vi håber selvfølgelig, at I er med hernede, det kunne være vildt spændende. Så hold jer med på sin ferie, og så får vi lige ud og få en solvand fra vinder. Tak for nu. Okay.